Velkommen til gudstjeneste i dag. Temaet det er sådan lidt en fortsættelse fra noget, vi tog fat på i efteråret, hvor vi gennemgår nogle af katekismens grundlæggende elementer. Vi har været ind omkring troen, det 10 bud, det er en forkert rækkefølge, men skidt med det. Det 10 bud, troen og fadervor. Og i dag skal vi så være ind omkring dåben. Det som vi, jeg ønsker på særlig måde at vægtlægge i forhold til dåben i dag, det er dåben som Guds gave til os. Det er det, vi skal prøve at se på. Ja, vi skal bede sammen. Vi skal læse fra katekismen. Hvad er dåben? Dåben er ikke bare vand. Det er det vand, som er omfattet af Guds befaling og forbundet med Guds ord. Jesus Kristus siger, gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i faderens og søndens og Helligåndens navn. Hvad gavner dåben? Dåben giver syndernes forladelse, befrier fra døden og djævlen og giver alle, der tror det, evigt liv, sådan som Guds ord løfte lyder. Jesus Kristus siger, den der tror og bliver døbt skal frelses, men den der ikke tror skal dømmes. Hvordan kan vand gøre så meget? Det er ikke vandet i sig selv, der gør det. Det er Guds ord sammen med vandet, troen på Guds ord, som lyder ved dåben, der gør det. For uden Guds ord er vand kun vand og ingen dåb. Men sammen med Guds ord er det en dåb. Det vil sige et livets vand, fuldt af noget og et bad til genfødelse ved Helligånden. Paulus siger, han frelste os ved det bad, der genføder og fornyer ved Helligånden, som han i rigt mål udgød over os ved Jesus Kristus vor frelser, for at vi gjort retfærdige ved hans nåde, i håbet skulle blive arvinger til evigt liv. Hvad betyder det, at der bruges vand ved dåben? Det betyder, at det gamle menneske i os skal druknes og dø med alle synder og onde lyster, i det vi dagligt fortryder og bekender det onde i os. I stedet skal der hver dag fremkomme og opstå et nyt menneske, som skal leve evigt for Gud i retfærdighed og renhed. Paulus siger, vi bliver altså begravet sammen med ham ved dåben til døden, for at også vi, sådan som Kristus bliver oprejst fra de døde ved faderens herlighed, skal leve et nyt liv. Og lad os rejse os og forsage djævlen og bekende vores kristen tro. Jeg ved ikke, om jeg nogle gange har hørt om sådan en præst, der godt kan have sådan lidt mareridt en gang imellem. Jeg hører nogle gange fra nogle præster, så vågner de, og så har de glemt præstekjolen, eller så har de glemt prædiken derhjemme, og så vågner de, det var bare en drøm. Jeg blev ringet op i dag, sådan da jeg var kørt den fjerde del herop. Jon, skal du bruge din bibel og din ritualbog og dit manuskript? Ja, det er ikke bare så dumt. Men jeg kunne ikke nå at vende tilbage efter det. Så det har jeg simpelthen ikke med. Så derfor har jeg siddet med telefonen og prøvet at finde alle mulige ting på min mobiltelefon. Men en ting, som kunne hjælpe, nu må vi se, hvor fromme I er her jo. Er der nogen af jer, der har en bibel med? Må jeg låne? For så har jeg i hvert fald lidt tekst, der gør godt med. Fantastisk, tak for det. Jeg sad og lavede mit manuskript på ny. Så må vi se. Jeps. Men temaet, det er i hvert fald... Ups, nu skal vi se, jeg får det lidt længere op. Temaet, det er dåben. Og vi skal prøve at se på dåben ud fra den her vinklen. Dåben, Guds gave. Guds gave til mennesker, Guds gave til menigheden. Jeg ved ikke, hvordan I har det med gaver. Jeg kan godt lide gaver. Jeg kan godt lide, særligt når det er en gave, som får betydning for mig. For eksempel, en af mine fedeste gaver, det var, da jeg stod i en kirke på Færøerne, og en, hvor jeg havde scoret fuldstændig over mål, stod ved siden af mig en pige, som siger ja, dengang hun blev spurgt, om hun ville giftes med mig. Det var en fantastisk gave til mig.
Eller dengang jeg stod inde i fødestuen, eller rettere sagt, jeg lå i rummet ved siden af fødestuen på Brixen der, fordi jeg kunne helt holde ud til at være derinde ved siden af. Og det kommer ind og siger til mig, at Leila har født, og vi fik vores første barn. Fantastisk gave, og fantastisk indflydelse, det får på livet, ikke også? Altså, det er skønt, når vi får en gave, som i den grad er livsforvandlende og giver noget ind i vores liv. Så kan der være andre gaver, som man tænker, nå ja, hvad skal vi bruge det til? Jeg for eksempel hørte om en fyr, som havde valgt sig, eller det var et eller andet firma, en eller anden slags, som lavede sådan en test, hvor de valgte en fyr, som skulle stille sig ned på midtbyen i London, og dele sådan et papir ud. Og på papiret stod der, hvis du tager den her sæde, og giver det tilbage til den, der har udleveret for, den til dig, så får du 5 pund i hånden, uden noget som helst andet. Og han så delte den her flyer ud til hundredvis af mennesker. 3 vendt tilbage. De fleste, de tog sædlen, og så smed den fra sig. Andre sagde nej tak. Nogen har måske læst den. Ja, yeah, sure. Ikke også? Og så går vi videre. Men der går nogle ganske få, de kom tilbage og fik glæde af den her gave. Nogle gange er jeg bange for, at dåben er lidt sådan en gave for en del danskere. Men det er langt mere end 5 pund, vi får givet. Langt mere. Det er en enorm gave, vi får givet, og det er det, vi skal prøve at stanse ved. Så lige bede en lille bøn. Far i himlen, du kan se, at jeg er lidt på Herrens mark nu, og det er et fedt sted at være. Tak fordi, at du er til stede. Tak fordi, at vi har dit ord. Tak for den gave, du har givet os i dåben. Tak for hinanden. Tak for mine søskende her. Tak fordi, at du ved din ånd vil tale til os nu. Jeg beder sådan om, at vi må være lydhøre og tage det til hjertet og tage det til at opbygge vores tro her. Vi ønsker, at vi åbner over din Helligånd. Det er dit navn, Jesus. Amen. Jeg tager selvfølgelig udgangspunkt i, hvad betyder et luthersk dåbssyn? For det er den kirke, vi ligesom står i. Det er en luthersk kirke. Og for ligesom at begynde det tema, har jeg lyst til at sige nogle få ord omkring, hvad dåb ikke er, når vi ser det fra en luthersk synsvinkel. Årsagen til, at jeg nævner de her ting, det er faktisk fordi, jeg har mødt lige præcis de her ting, fra såkaldte lutherske kristne, som har sagt, det er det, dåben betyder, eller det er det, dåben betyder. Og jeg selv, da jeg kom til tro som 17-årig, der kom jeg i 2 fantastiske menigheder, med 2 menigheder, som mente noget ret forskelligt omkring dåben. En havde et baptistisk dåbsyn, og det andet havde et klassisk luthersk dåbsyn. Så for mig så stod det meget i, hvad betyder dåben, og hvordan kan jeg være sikker på, hvem har ret, osv. Så jeg spurgte mange af lederne de forskellige steder, og der fik jeg faktisk meget forskellige svar, særligt i det lutherske sammenhæng. Og jeg blev meget overrasket. Noget af den sagde endda, man skal slet ikke snakke om dåben. Fordi at hvis vi snakker om dåben, så fører det til frafald, og så kommer der slet ikke vækkelse. Mens andre heldigvis var villige til at gå ind i diskussionen, og villige til at prøve at udlægge, hvad skriften siger om dåben. Så det er det, som jeg vil prøve at bringe videre. Så må vi se, om I er der det til jer, og er enige, eller I tænker, ja, ja. Men altså 3 ting, så dåben ikke er, når vi ser på den lutherske dåbssyn. For det første, dåben er ikke kun et symbol. Dåben er ikke kun et symbol. Da jeg som 17-årig kom til tro, så læste jeg selvfølgelig en hel del i Bibelen. Jeg slugte den og elskede at læse den, men blev lidt forvirret over mange gange, der stod om dåb, fordi jeg har hørt meget sjældent om dåb i det menige samling, jeg kom i. Og spurgte så, hvad betyder det her med dåb? Jo, det er sådan et tegn på, ligesom at Gud griber ind i dit liv. Jamen, jeg blev døbt som barn, siger jeg. Jeg var ikke engang kristen på det tidspunkt. For slet ikke, jeg vidste slet ikke noget som helst om kristendom. Nej, det er også rigtigt, siger de så. Men du lærte det heldigvis senere. Men det er sådan et tegn på, at Gud rensede dig for arvesynden. Og så kunne du ligesom komme videre. Sådan et symbol. Og jeg havde svært ved at se det kun som et symbol, særligt fordi, at Jesus vægtlægger det så meget. Jesus kan finde på at sige, at den, der tror og bliver døbt, skal frelses. Paulus kan finde på at sige, at dåben er et genfødelsens og fornyelsens bad. Et andet sted kan Paulus finde på at sige, at I blev omskåret på hjertet, og I blev begravet med ham i dåben og oprejst igen ved troen. Ikke også? Altså, det er noget, der betyder noget, det her. Det kan ikke passe, det kun er et symbol.
Og så prøvede jeg at dykke ned i også de lutherske bekendelseskrifter og prøve at se, hvordan stemmer det med Bibelen? Og der kan jeg se, at det er bestemt ikke sådan, man ønsker at udlægge dåben. Som kun et symbol. Det er også et symbol, men ikke kun. Så har jeg så mødt en anden holdning, som er helt i den anden grøft. Hvis du bare døbt, så er alt i orden. Døbt, får lidt vand i hovedet, så er alt sikret. Så har du plads i evigheden, der er ingen som helst vej for at komme væk igen. Jeg ved ikke, om jeg har set den der video, ligger på YouTube, en skuespiller, som er Jack Black, som ligger nærme mit hjerte, en skør komiker. Han, der er sådan en lille scene fra en film, som jeg desværre ikke har set endnu, men en scene ved en film, hvor han er sådan en eller anden mexikan fidus, eller hvad han er, i hvert fald en eller anden sydamerikaner, og han er i samtale med en ven. Og så siger han til sin ven, "Why have you never been baptized?" Altså, hvorfor har du aldrig blevet døbt? Og så siger vennen, "Because I never got around to it." Fordi jeg kom aldrig til det. Og så siger Jack Black til ham, "Jamen altså, er du ikke blevet døbt? Er du klar, hvor vigtigt det er?" Og så siger han den anden, "Jamen altså," så begynder han at snakke om videnskab og tro, det hænger slet ikke sammen, og han er en videnskabsmand, han er ikke delt med kristendom. Og imens han snakker, så går Jack Black lige så stille bag ved ham, fylder en skål med vand, så kommer han tilbage, men vennen der sidder på en stol foran, så tager han i hans hoved, blups, ned i vandet, "Now you're baptized, now you're saved." Nu er du falsk. Det er ikke helt sådan. Ja, den lutherske syn på dåben er, det heller ikke helt præcis sådan, Bibelen beskriver dåben. Dåben er ikke magi. Dåben er ikke magi. Der findes et del kristne, som hænger faktisk fast i det her. Enten siger de, at jamen, dåben virker på den måde, og hvis man bare er døbt, så er der ikke noget som helst andet. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvordan jeg lever. Fuldstændig ligegyldigt, med tror på det eller ej. Bare man er døbt, så er alt i orden. Og så er der andre, som har sådan lidt mere modificeret udgave af det her. Hvis jeg er døbt, så er arvesynden borte. Så skal jeg kun ligesom arbejde med de her ting, jeg gør her og nu. Det vil sige, at jeg kan forbedre mig. Hvis jeg er døbt og lever et rigtig flot liv, så bliver jeg frelst. Det er der faktisk også nogle kristne, der siger. Det er heller ikke helt det, som skriften siger, og det er ikke det, som man kalder det lutherske dåbssyn. En sidste ting, som jeg også nogle gange hører påstået om det lutherske dåbssyn fra lutheranere, det er, at det kommer kun an på nåden alene. Det kommer kun an på Gud alene. Det er ikke det, jeg har problemer med. Det er jeg helt enig i. Men så siger det, men så er dåben sådan en ekstra ting. Altså ordet alene, men også dåben. Ikke også? Hvis vi er døbt, så gælder det ordet alene. Hvis vi er døbt, så kan vi blive frelst, hvis vi tror. Det er ikke det lutherske dåbssyn. Og det er faktisk heller ikke sådan, jeg oplever, at Bibelen taler om det. Der var en masse ikker, en masse negationer. Vi prøver at se det på det mere positive. Og det er det, vi også læste før fra Katekismus Updated. Hvad er det, så dåben rent faktisk er? Og der hører vi for eksempel fra Matteus evangeliet 28. Går derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, det er døber den, osv. Ikke også? Og Markus 16:16, den der tror bliver døbt, skal frelses, den der ikke tror skal fordømmes eller gå for tabt, nu kan jeg ikke huske uden det. Men altså, hvorfor døbe? Hvorfor skal vi lade os døbe? Hvorfor døber vi vores børn? Fordi at vi har nogle fantastiske løfter knyttet til døben. Jesus siger, gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple. Hvordan? Ved at døbe dem. Og oplære den, altså ikke bare gør poink, men ved, at de bliver døbt og oplært i den kristne tro. Og døbt hvordan? Til den treenige Guds navn, og i den treenige Guds navn. Kolossenserne 2. Der står der sådan her, vers, for hvis vi læser vers 11 og 12. I ham blev I også omskåret, ikke med hånden, men ved aflæggelse af det syndige legeme, ved omskærelse til Kristus, da I blev begravet sammen med ham i dåben, og i den blev også oprejst med ham ved troen på Guds kraft, der oprejste ham fra de døde.
Hvorfor skal vi døbe? Fordi der er en fantastisk gave gemt i dåben. Så spørgsmålet, hvordan kan vand gøre så store ting? Jamen, de er jo ikke vand, og det er derfor, at Jack Black, eller den karakter, han spillede i den der scene der, tog fuldstændig fejl. Det er jo ikke vandet, det er jo ikke noget særligt helligt vand. Det er jo ikke fordi en præst, der går og ryster korsets tegn og blander lidt salt i, der gør, at det her vand er særligt helligt, og på en særlig måde har kraft til at omvende mennesker. Det er ikke det, der gør, at dåben er noget særligt. Men det er de ord, som Jesus har knyttet til dåben. Hvad betyder det? Det betyder, når jeg kommer til dåben, så får jeg de her ting, som Jesus har knyttet til dåben, tilbudt mig. Dåben er et genfødelsens og fornyelsens bad. Det er det, som ligger i det her vand, når ordene bliver forkyndt over det. Hvad stiller du op med det? Værsgo, her har du gaven. Hvad stiller du op med det? Det er altså ikke vandet, der gør det. Det er ordet. Kun ordet. I dåbens tilfælde, knyttet til vandet. Derfor kalder vi også dåben for et sakramente. Fordi de har et helt fysisk element. Vandet, ligesom i nadveren, at vi har brød og vin, nogle helt fysiske elementer, som er knyttet til et bestemt ord, et indstiftelsesord af Jesus. Gå derfor hen og gør alle folkestanden til mine discipler, eller han tog brødet og så videre. Ikke også? Det er det, der gør det til noget særligt. Det er det ord, som lyder over, knyttet til den tegnhandling, som Jesus selv har anbefalt. Når I gør det her, så rækker jeg jer min gave. Værsgo. Hvornår er det så det for betydning for mig? Hvornår er det dåben for gyldighed og betydning for mig? Det er, når jeg tager imod gaven, pakker den op, gør brug af den. Inden jeg gør det, betyder dåben ingenting for mig. Inden jeg gør det, betyder dåben ingenting for mig. Til mit ægteskab med Leila. Hvis Leila havde sagt ja til mig, og jeg tænkte, det var da godt nok skønt, og så ville jeg være gået ud. Så det var da fint det der. Hun ville gerne være gift med mig, det er udmærket. Men jeg gider ikke bruge tid på at skulle sige ja til hende, ikke også? Nu har hun sagt ja til mig, nu er vi gift, og nu har hun bare at gøre, som jeg siger, eller andet den stil. Det er ikke helt sådan, det hænger sammen, vel? Hvad stod der i Markus 16, 16? Den, der tror og bliver døbt. Den, der tror og bliver døbt. Den, der tror og bliver døbt. Kolossenserne 2, 12. Begravet ved dåben. Opstået ved troen. De hænger sammen, de to ting. Hvad betyder det? Det betyder, at det er kun, når jeg tager imod de løfter, så ligger gemt i dåben og forbindelse med dåben. Det er kun, når jeg tager imod det, at det får gyldighed ind i mit liv. Sagt på en anden måde, det er kun ved troen, man bliver frelst. Det er kun ved troen, man bliver frelst. Troen alene, sagde reformatorerne. Det fører så til det næste spørgsmål. Hvordan kan vi tage imod det her? Hvad vil det sige at tro på det her? Hvordan kan det blive en del af mit liv? Hvis nu det handler om troen, hvis nu det handler om at tage imod i tro, hvor står vi så i forhold til børnene for eksempel? En ting er, at et stort barn, for eksempel, som vi døbte sidste gang, en 6-årig pige. Jeg synes, det var lidt underligt det der med, at skulle få vand i hovedet. Men ellers, ingen tvivl om, hun tror på Jesus, ikke også? Med sådan et lille bitte spædbarn. Kan det tro? Og så den anden spørgsmål. Har det brug for den her gave, som Gud tilbyder? Har det brug for Guds nåde i den situation, det barn er i nu? Har det brug for genfødelsen og fornyelsen?
Lad os tage nogle skriftsteder. Først i forhold til, om de har brug for det. Der er så nogle meget generelle beskrivelser om en del steder. Vi tager et af dem. Romerbrevet kapitel 3. Omkring menneskesituationen. Det her er faktisk romerne, der citerer noget fra Gamle Testamentet. Men vi tager det lige bare fra Romerbrevet nu. Han taler om forholdet mellem jøder og hedninger. Så siger han, kapitel 3 i Romerbrevet, vers 9. Har vi, altså jøderne, så nogen fordel? Overhovedet ikke. Vi har jo allerede anklaget både jøder og grækere for alle at være under synd. Sådan der så skrev, der er ingen retfærdig, ikke en eneste, der er ingen forstandig, ingen der søger Gud. De er alle kommet på afveje, alle er fordærvede, ingen gør godt, ikke en eneste. Deres strupe er som en åben grav, og med deres tunger taler de svig, deres slangegift på deres læber. Deres mund er fuld af forbandelse og forbitrelse. De er rappe på fødderne til at udgyde blod. Vold og ulykke er på deres veje. Fredens vej kender de ikke, Guds frygt har de ikke for øje, osv. Alle har syndet og mistet herligheden fra Gud. Hvem er de her alle? Er det sådan et generelt udsagn om alle dem, som er kommet til skilsalder? Det kan jeg ikke se tegn på her. Jeg kan godt se, at Bibelen skelner imellem børn og voksne. Men ikke i forhold til, at børnene skulle på en eller anden måde være fritaget fra synden. Faktisk det modsatte. Den kendte salme, salme 51. vers 7, det er Davids syndsbekendelse. I skyld har jeg været fra jeg blev født. I synd fra min mor undfangede mig. Helt fra det der øjeblik, da sædcellen og ægcellen smeltede sammen, var synden en del af min virkelighed. Jeg havde en kammerat, en ikke-kristen kammerat, som var ret provokeret af det her. Da han gik i skole, så han besøgte nogen, sagde han, nogle indermissionske folk, som ville omvende dem til kristendom. Det var sådan, han beskrev det. Og så sagde han, de her indermissionske folk, en pige, hun sagde de her ord, hun sagde, børn er onde. Børn er onde. Det kunne han simpelthen ikke have med at gøre. Og så tænkte jeg, hvorfor i alverden har hun sagt, børn er onde? Og så tænkte jeg, nå, det er selvfølgelig det her, hun har tænkt på. Hun var en ung pige, gætter jeg på, og var med, jeg synes, fantastisk, hun tog ud på skoler og fortalte om Jesus. Men jeg synes måske lige, den formulering er ikke den heldigste i hele verden, for jeg oplever faktisk heller ikke det, Bibelen siger her. Det er ikke fordi, når jeg står med et lille nyfødt barn i mine arme, at så har jeg de her bare en lort af synder, det her, vel? Det er et fantastisk barn. En fantastisk gave, jeg får. En vidunderlig skabning. Skønt. Det er dejligt. Jeg får det givet som en gave. Der er ikke noget ondt her. Men det er vævet ind i synden. Ligesom alle andre mennesker. Vævet ind i synden, fordi det er et barn af Adam og Eva. Vævet ind i synden, fordi det er potentialet til synd. Ligger gemt i det, ligesom det gør i mig. Sådan oplever jeg også, at der står i salme 51. Lige præcis det her. Fred være med det. Jesus siger jo, jeg skal lige huske dåbsritualet også. Lad de små børn komme til mig, det må jeg ikke hindre dem i, for Guds rige hører sådan til. Det er den gamle oversættelse. Ikke også? For Guds rige hører sådan til. Hvad betyder det? Man kan bruge det for at argumentere for, at børn er automatisk frelste. Børn har en automatik ind i Guds rige. Og det kan vi bruge det her skriftsted til at sige. Jeg håber, det er rigtigt, hvis jeg skal være helt ærlig. Det kunne være fantastisk, fordi så skal jeg gå og bekymre mig og mine børn og alle de her ting. Men jeg synes ikke, det er helt det, jeg kan få til at harmonere med for eksempel salme 51. Men en ting er i hvert fald helt sikkert for den her Markus tekst der. Det er, at børn på en eller anden måde har en særlig plads hos Gud. Og når vi voksne skal tage imod Guds rige, så skal vi gøre det som børnene. Det leder os til det næste.
En ting er, altså, har børn brug for dåben? Noget andet er, kan de overhovedet tage imod den? Ikke også? Er børn på den måde i stand til at tro? Jesus siger, lad de små børn komme til mig, det må ikke hindre dem. Jo, den, der ikke omvender sig og bliver som de små børn, kan slet ikke komme ind i mit rige. Kan børn tro? Okay, sådan et 6-årigt barn. 5 år måske. 4-årig Silas. Ja, han kan godt tro. Hvad så med endnu mindre, når han ikke engang kan snakke? Salme 8. Det er en af de kendte salmer. Der er et vers, som Jesus faktisk også bruger på et tidspunkt. Jesus citerer det på et tidspunkt, da fariserne, de skælder ham ud for at lade børnene råbe hosianna og tilbede ham. Den helt ærlige får børnene til at tage stille. Hvis de tager stille, så vil stenene råbe, siger han. Og så tager han det her vers frem. Salme 8. Af børns og spædes mund har du grundlagt et værn mod dine modstandere for at standse fjender og hævngerrige. Af børns og spædes mund har du grundlagt et værn mod dine modstandere for at standse fjender og hævngerrige. Det er et salme, som handler om universets storhed. Det er en salme, som handler om, hvor mægtig himlen er og hvor lille et menneske synes at være. Og så handler det om, at på trods af det, så er mennesket fantastisk. En fantastisk skabning, fuld af værdi, kun lidt ringere end Gud. I den her kontekst, af børns og spædes mund har du grundlagt et værn mod dine modstandere for at standse fjender og hævngerrige. For at tro som voksne, skal vi tro som børn. Hvilke børn er der tale om her? Børns og spædes mund står der her på den danske tekst. Hvis vi går til de hebraiske ord, så betyder begge ordene, begge de to ord, det betyder børn, som stadigvæk bliver ammet. Helt små børn. Det er børn, som ikke har et sprog endnu. Hvordan i al verden kan Gud have grundlagt et værn på deres børns læber, når de ikke engang kan snakke? Måske fordi, at troen ikke er helt her, sådan som vi voksne ofte vil gøre den til. Hvad tror du på? Jo, jeg tror på, nu skal du høre, det er de 10 bud. Og jeg forsager djævlen, og jeg tror på Gud Fader, osv. Ikke også? Måske jeg tror ikke først og fremmest alle de her forklaringer. Måske jeg tror først og fremmest et forhold. En relation, som vi kan beskrive med en hel del voksenord. Og som vi på en eller anden måde kan sætte i kasser med voksenord. Men selve troen, det er et forhold, som Gud har påbegyndt. Prøv at se. 2. Peters brev, kapitel 1, vers 1. Fra Simon Peter, Jesu Kristi tjener og apostel, til dem, der ved Guds og frelse, Jesu Kristi retfærdighed, har fået den samme dyrebare tro som vi. Troen er at tage imod. Samtidig så er troen en gave, som jeg ikke kan diske op med. Ikke også? Romerne 3 siger, ingen søger Gud. Alle er på afvej. Men når Guds ord møder mig, kan der vækkes noget inde i mig. Så når jeg er villig til at tage imod, hvad han skænker mig. Åbenbart også de små børn. Hvis jeg er lidt det vildeste eksempel. Jeg fatter det simpelthen ikke, det her eksempel. Men det står i Bibelen, og derfor må jeg bøje mig for det. Det er fuldstændig skørt. Jeg har sikkert læst det for jer før, fordi jeg synes, det er vanvittigt og vildt og fedt. Lukas evangelie kapitel 1, fra vers 39. I de dage brød Maria op og skyndte sig til en by i Judæas bjergland. Hun gik ind i Zakarias hus og hilste Elisabeth.
Da Elisabeth hørte Marias hilsen, sprang barnet i hendes liv, og hun blev fyldt med Helligånden og råbte med høj røst, velsignet er du blandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt. Hvordan kan det forundes mig, at min herres mor kommer til mig? For da lyden af din hilsen nåede mine ører, sprang barnet i mig af fryd. Salig er hun, som troede, for det, som er talt til hende af Herren, skal gå i opfyldelse. Et barn ind i maven. Sådan en af de der børn, som læger nogle gange kan finde på ikke at kalde børn, for de er endnu kun et foster, ikke også? Det er sådan virkelig ikke særlig meget, vel? Sådan et barn ligger og lovsynger i sin mors livmor og priser frelseren, så møder den, der kommer på det vej. Hvordan kan det ske? Fordi Gud er miraklernes Gud. Fordi Gud er for vild. Fordi Gud skaber under. Fordi troen vokser, spirer, når Gud griber ind. Og samtidig så er det den her dobbelthed, troen er at tage imod. Se, det er baggrunden for, at vi døber små børn. Også helt små børn. Og det er baggrunden for, at jeg faktisk kan finde på at nægte en voksen at blive døbt. Hvis en voksen der kommer, og jeg vil gerne døbes, eventuelt en 13-årig, som skal til at konfirmeres. Jeg vil gerne døbes, fordi at, nu er der snart konfirmation, og jeg vil gerne have sådan en konfirmationsfest. Hvad betyder Jesus for dig? Oh, ikke noget som helst. Jeg tror faktisk ikke rigtigt. Man skal have en konfirmationsfest, ligesom de andre. Sorry, jeg kan ikke døbe dig. Først må du vende om og tro som de små børn. Men med de små børn, så kommer og bliver bort af deres gudmor eller gudfar eller forældre, ofte meget bliver døbt. Se, det kan jeg ikke engang snakke endnu. Det kan jeg ikke engang udtrykke deres tro. Og alligevel, så siger Guds ord, at børns og spædes mund har du grundlagt i verden. Derfor er det, at jeg faktisk kan tillade mig at spørge ikke gudfaren eller moren af den, der bærer barnet, men barnet. Forsager du djævlen og alle hans gerne og alt hans væsen? Ja, svarer så den, der bærer barnet. Ikke fordi det svarer på vegne, nej, ikke fordi det svarer i stedet for barnet, men fordi det svarer på vegne af barnet, fordi barnet ikke kan snakke endnu. Men det er ligegyldigt, så længe troen er der. Tror du på Gud Fader? Ja. Tror du på Guds Søn? Ja. Tror du på Helligånden? Ja. Vil du døbes på den tro? Ja. I den lutherske kirke praktiserer vi det, som man nogle gange vil kalde for troendes dåb. Eller bekendelses dåb. Ikke helt sådan, vi vil ofte bliver beskyldt for at kalde det. Det er faktisk det, vi gør. Fordi vi tror på, at børn har brug for dåb. Og vi tror på, at børn kan tro. Fordi Gud er stor. Og fordi Gud er mægtig. Okay. Hvad vil jeg som alt det her? Jeg vil indlede tre ting. Jeg peger på tre ting i forhold til det her. For det første en advarsel. En advarsel om ikke at lade dåben blive sådan en sovepude. Som jeg desværre har oplevet rigtig mange brugte som. Ikke også? Jeg er døbt, så er alt fint med mig. Ikke også? Så gør det egentlig ikke så meget, hvordan jeg lever. Fordi jeg er døbt. Sådan har dåben aldrig været tænkt. Dåben er en gave, som bliver rakt os, så vi får lov til at tage til os. Dernæst, lad dåben være en lovsangsleder. Lad dåben være en årsag til at prise Gud. Tak, Jesus, for den her fantastiske gave. Tak, fordi når jeg tror på dig, så er jeg en genfødt kristen. Tak fordi, når jeg tager imod din gave, så er der kun noget, der gælder i min virkelighed. Selv også om jeg falder i synd, så er det nåden, der gælder for mig. Så er det tilgivelsen, der præger mig. Så er den her identitet, min første identitet, Guds barn. Og så den sidste ting, som jeg gerne vil med den her tale. En opfordring til mission.
til at døbe dem, som endnu ikke er døbt. Oplær at døbe dem, ligesom vi har tradition for her efterhånden. Ikke også? Få lov til at døbe med mennesker, oplær dem i den kristne tro. Wow. Og få lov til at vidne for alle de mennesker, vi har sat i blandt. Venner, kolleger, børn, ægtefæller, naboer. Personer, som er blevet døbt med den hellige dåb, men som efter alt at dømme, har vendt den ryggen. Her har vi en missionsopgave. Mennesker, som har været ragt den her fantastiske gave, så åbn den dog. Er du klar over, hvad Gud har tilbudt dig? Jeg er ikke bedre end dig. Jeg er ikke vigtigere end dig. Jeg er ikke mere værd end dig. Jeg er ikke mere hellig end dig i mig selv. Men jeg har taget imod den gave, som Gud har ragt mig. Ved du hvad? Hvis du er døbt, så har du fået ragt den samme gave. Og hvis du ikke er døbt, så kan du få ragt den her samme gave. Livets gave. Så giver mig plads i Guds rige, hvis jeg tager imod den. Wow. Dåben er en stor ting. Hvorfor? Fordi dåben er Guds gave. Det er ikke en gerning, som vi gør. Det er ikke en indsats, vi på en særlig måde viser. Det er Guds gave, som bliver rakt os. Amen. Vi vil bruge en lille smule tid til at reflektere over det her. Prøv at overveje, hvad kan jeg tage med mig hjem herfra?